og jeg er tilbage igen med episode 3 af min single let's play. Undskyld, jeg tror ikke der var nogen lyd i. Der var ikke nogen lyd i episode 1. Det var fordi jeg kom til at slå min mikrofon fra. Men jeg kan ikke helt huske om der var lyd i episode 2. Men i hvert fald, der er i hvert fald lyd nu. Det er jeg ret sikker på. Som sagt skulle vi have vugget lidt træ. Kæft, det ser sjovt ud det der. Og jeg er bare alene i dag. Og vi skal have hugget noget træ, fordi jeg skulle have bygget et stort hus. Det tror jeg ikke, I hørte. Nu kan det godt være, at det lægger lidt, men så får jeg også en rigtig pæn tekststep på. Oh. Jeg havde tænkt mig, at vi ville nedlægge nogle af alle de her træer, der er her. Jeg tror bare, jeg skal have sådan 4 stak. Jeg skal i hvert fald have et flot hus. Jeg tror godt, jeg ved sådan nogenlunde, hvordan det skal se ud. Men ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal tale om. Abonner og like mine videoer for fanden. Og jeg skal nok love, at der kommer snart noget multiplayer. Bare rolig. Men hvis I godt kan lide den singleplayer, så bliver jeg jo bare ved med det. Men jeg skal lave noget multiplayer. Bare rolig. Og yeah. Okay, hvad skal vi tale om? Ej, jeg kan simpelthen. Hej, jeg er tilbage igen. Og som I kan se, har jeg faktisk lige fundet en ny tekstpack, som lægger meget mindre, som jeg også lidt. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er bedre, men den er i hvert fald rigtig pæn, synes jeg. Så skulle lige sætte min timer til igen. Jeg synes, men hvis I kender en fed tekstpack, skriv, hvad den hedder. Så prøver jeg den. Giv et link. Det ved jeg ikke, men send en video, hvor jeg viser, hvordan man downloader. Okay, jeg gider ikke den der op. Den må lige være der. Okay, vi har næsten en stik. 3. Skal have mere. Jeg starter bare lige med 2. Det kan nok være nok til sådan nogenlunde pænt hus. Og jeg tror også, altså den her let's play, jeg vil ikke filme alt, hvad jeg laver. Hvorfor går det? Jeg kommer nok også til at mine lidt off-cam. Fordi, altså, det kan I bestemme, om I vil se det eller ej. Fordi jeg hader bare at kigge på mining. Men bare sige, om I vil se det eller ej. Jeg skal også købe sådan et capture kort som ham der GXP Gaming her. Det er godt. Så kan jeg nemlig optage alting uden det lækker. Men skriv, hvis I synes der er et spil, jeg skal optage lidt af til jer. Jeg skal nok løbe mig lidt i spillet, før jeg optager, ikke? Men skriv, hvis der er et fedt spil. Fordi jeg kan ikke særlig godt lide at optage noget, som jeg er pisse dårlig til. Jeg er ikke for god til Minecraft, men det er bare mit yndlingsspil, tror jeg faktisk det er. Ja, det er det vist. Så bare økserne, de ser så grimme ud i den her tekstpack, men det andet ser pænt ud. For det sådan, Den her tekstpack, den fandt jeg ved hjælp af min ven August.
Han kommer nok også til at være lidt med på kanalen her. Altså ikke fordi det er hans, også er hans, det er kun min kanal. Men han kommer nok også til at, vi spiller lidt med ham og sådan noget. Det tror jeg er ret sikker på i hvert fald. Ja, det gør vi i hvert fald. Han er også en af mine bedste venner. Min bedste ven, det er Gustav. Han kommer også til H. Der trykker jeg lige F5. Han kommer i hvert fald også til at være med. Det håber jeg i hvert fald. Er det da ikke det samme? Nå, det er E3. Hvad? Jeg kan ikke se forskel, jo en lille bit smule. Men det er virkelig ikke meget, jeg kan se forskel der. Yeah. Nå, jeg tror jeg begynder på huset nu. Hvor var det nu jeg skulle hen? Var det ikke derovre? Jo, det var det. Der ligger mit hus. Kæft, planker ser fede ud. Og en dør, mand. Kæft, jeg har ikke helt tjekket hele tekstpakken endnu. Det ligner mindst en lille smule en ovn. Det er fedt med sådan en der. Jeg havde så meget koldt, det vidste jeg ikke engang. Okay, jeg skal have lavet en hel masse træ. Jeg er tilbage igen. Efter et meget stort lag, jeg ikke helt forstår. For jeg får sådan nogle store lag, det synes jeg er mærkeligt. Nå, men I mister ikke noget af det. Jeg stopper jo videoen. Jeg synes ikke rigtigt, man kan se, hvad fanden den er på. Sådan der, det bliver et 2-etaget hus, tror jeg. Sådan der. Jeg skal lidt højere, men nu starter vi lige med at gøre det sådan der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tror jeg er fint, ikke? 1, 2, 3, hvor meget var det nu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det var da utroligt fail, mand. 12, 13, 14, 15. Passer det ikke meget godt, så den er lidt længere her, altså. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Var det ikke lige? Det ved jeg ikke, om det er. Så godt i hvert fald. Jeg hader, når jeg sætter op med den der vej. Jeg hader bare den der opdatering, sådan så man kan sætte træ anderledes. Ja, I skal
I skal abonnere. Eller like, ikke? Ellers så bliver jeg ked af det. Det er ikke sjovt. Okay, hvor er midten henne? Den har en dobbelt dog. Cirka her. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Okay, den er 6, og det bliver ulige. Gider jeg lave det om? Ja, jeg vil gerne have et flot hus. Det er lidt meget iron, jeg bruger på det her. Jeg har ikke så meget. Skal jeg lige bruge sten? Det har jeg mere lyst til. Og jeg sover lige. Og så sætter jeg den på normal. Og det kan jeg ikke engang med. Hvis jeg sætter den på normal, må jeg heller lige have noget kul. Nej, nogle fakler. Og jeg elsker også bare det her med, at de brænder i din hånd. Det er bare så godt lavet. Det spild af kul, jeg bruger det stykke kul. Så der er sådan et råt stykke svinekød der, men... Og så sætter vi den på normal. Eller, nej, vi starter bare lige med at sætte den på let. Hvad fanden er det? Hvorfor kan jeg se mit egen face derinde? Indenfor, det er grimt. Okay, havde jeg ikke et sværd? Jeg siger ikke, at jeg ikke havde et sværd. Det synes jeg, da jeg lavede. Nå. Jeg synes også, jeg havde 14 iron. Nå. Jeg husker dårligt. Heller ikke med sten. Ikke engang lavet noget sværd. Jeg bliver nødt til at have noget. Et sværd. Kæft, det går langt ned. Jeg har heller ikke nogen hakke. Nå, det er en hakke, det der. Nå, vi ses. Jeg stopper optagelsen nu.